Jeg hedder Tina Gønner, og jeg kommer fra AstraZeneca. Jeg synes, at det udvidede reklamekursus er fantastisk, fordi man sidder i en situation, hvor man kan diskutere det etiske, i stedet for bare sort-hvide regler. Så de fælles diskussioner, man har omkring alle emner, der er relevante inden for reklame over for sundhedspersoner og interaktioner med sundhedspersoner, det giver virkelig meget. Jeg kan ikke pege på et specielt budskab. Jeg kan kun glæde mig over, at man kommer meget langt omkring i forhold til samtlige regler inden for vores branche. Og jeg synes, det er stærkt. Det er meget, meget dygtige professionelle undervisere, og der er en rigtig god stemning, og folk vil gerne give af sig selv i diskussionerne også. Det synes jeg er godt. Jeg vil til enhver tid anbefale det til andre.